Velkommen til podcasten Sidste Omgang. Mit navn er Nikolaj Bank, og i denne podcast tager jeg ud på store og små værtshuse og taler med bartenderne om, hvordan er det at være der, når det er sidste omgang. Fortæl mig lidt om stedet, fortæl mig lidt om personerne, og fortæl mig de gode historier. Kom med og få den sidste omgang. Hej Peter. Hej Nikolaj. Tak fordi du er kommet. Jamen velkommen. Velkommen. Du er altid med for mig, jo. Tak. Mm. Peter, hvor er vi henne i dag? Vi er på Long John. Ja. Long John Happy Jazz i Købmagergade. Ja. Dejligt sted. Det er opkaldt efter, folk tror altid noget med Long John Silver. Ja, ja. Der står en høj mand, der hedder John, måde, ikke? Men vi er opkaldt efter Nakke John, som var en af Danmarks mest kendte professionelle fodboldspillere tilbage i 50'erne. Perfekt. Spillede Juventus faktisk. Gjorde det rigtig godt. Ja. Skåret mange mål på hovedet. Det var en høj mand. Sorry, ja. Den Nakke John, ikke? Og der er jazzsted, er jo opkaldt efter ham. Ja. Så det er et sted, man kommer ind og... Det er sådan, man kommer ind og hører jazz. Ja. Det er jo, man går ind og hører jazz. Det er jo Bjerg, der har det. Og Bjerg, han er meget glad for jazz. Og Bjerg, han har masser af penge. Ja. Og der er jo nogen har en jagt. Ja. Nogen har en beregn. Ja. Nogen har mange store penge om i Nordsjælland. Men Bjerg, som har forenet rengøring, og tjener masser af penge. Ja. Han kan godt lide jazz. Så, så er der jazz bare i et købmarked. Ja. Ej, hvor fantastisk. Ja, det er fedt. Så når man kommer ind her, hvad er det så, man typisk oplever på sådan en aften? Jamen, det kommer lidt her på, hvad tid man kommer jo. Jamen, fordi at der er åben hele dagen, så der er jo live jazz i tirsdag, torsdag, fredag, to gange i lørdag. Så man kan sige, at du kommer i løbet af dagen, så er det jo, der er noget med smørbrød, med køkkenet, eller maden, eller en snaps, og sådan så lidt. Et frokostrestaurant, ja. Men kommer man om aftenen på en torsdag, fredag eller lørdag, så er det jo så er det live jazz. Så er det jo videre mennesker, den ældre end mig, ja, som kommer ind fra Nordsjælland for at høre jazz. Det er som en god gammel dag. Ja. Så er det jo særligt sådan noget New Orleans happy jazz. Okay. Så det er jo ikke den... Snapper ikke gare. Nej, det er ikke snapper gare. Der er en strapiserende jazz med tre indstår, der møder op og sådan. Ja. Det er jo right. Altså, det er jo... Fem tykke mænd i røde scener, der vil have the Saints go marching ind, ikke? Ja. Altså, Ja, og jeg forstår, der er noget omkring, altså selve smørbrødsdelen, men der er også et snapsekort simpelthen. Ja, det er der. Ja. Det er jo, hvad hedder det, det er jo sådan en snapsebar. Ja, jeg har jo aldrig rigtig, der er jo ikke nogen mennesker, der er glad for snaps. Jeg har aldrig rigtig været glad med snaps. Men efter at man har arbejdet her, ja, i Argentina, så lærer man kærlighed til snaps. Det er lidt ligesom, hvis man bliver lidt løftet over ting, man ikke kender, ikke? Så... Nogle gange så lærer man ligesom kærlighed af en det samme slapsegårdet der, ikke? Så ja. Hvad med dig, Peter? Hvor mange år har du arbejdet her? Det vi arbejder her i 3 år, tror jeg. Ja. Ja. Og ja. Hvornår har du typisk vagter som river? Det er jo typisk... Altså, jeg kan godt lide at være her. Fortsat fredag, lørdag og aften. Fordi jeg elsker fest. Ja. Og der er også bare også et eller andet med, at jeg kan godt lide... Altså, det er jo det... Hvis man godt kan sådan en anden... Så det her er jo et sted, der har en bevilling, der ikke behøver at hænge natten. Så stedet lukker jo relativt tidligt her. Og hvad er relativt tidligt? Ja, det er jo et tid, så lukker det ned. Og så er det jo lige et perfekt job, at man godt kan lide at få et bøn. Ja. Fordi så lukker man bare ned her, og så venter til gæsterne, ikke? Så begiver man sig ud på, sådan, på sin egen tur i natten, ikke? Og så kan man måske den sidste time eller to, kan man jo være en bad eller to og anden fast snaps, og så er man jo... Så var jeg klar til at smage på det, ikke? Altså, den der podcast, den hedder jo Sidste Omgang. Ja. Så hvordan er Sidste Omgang hos jer? Hvordan foregår det? Fordi stedet er, som det er. Og fordi at det er voksne, rigtig voksne mennesker, der kommer for at høre jazz. Det vil sige, at vi spiller i løbet af aftenen, så hvis ikke der er live musik, og efter live musikken, så spiller vi jo, så er der jo jazz. Altså, så er det jo Parmabu, eller det er noget New Orleans jazz, eller jeg spiller jo, hvad hedder det, George on my mind. Og så er det sådan... Klassisk, den type af nummer. Men når sådan vi skal lukke ned, og så sætter vi jo gerne Beatstop røgsystem på. Ja, og jeg er jo både glad for jazz, men jeg er også utrolig glad for danske jazzreggae dancehall. Og så sætter vi det på, og det er jo typisk noget, så kan gæsterne, så de voksne mennesker, der er kommet ind på Nordsjælland og hører jazz, de går for den, hvor det ikke er sådan mere. Hvor det bare, hvor de jo bare tager det afsted, ja, og så tegner de, så ved de godt, nu er det nu. Okay. Nu skal de ud, ikke? Yes. Er det sådan noget, man kan gå op og bestille en vogn, og så man kan komme afsted i stedet? Ja. Det er jo også noget, som... Det er
det er jo sket det der med, at man nu er vokset op på Sydsjælland i udgangsdagen, og man er trange kår, og jeg har egentlig kørt taxa før jeg flyttede til København. Og hvad hedder det? Og det der med, og selv da jeg kørte til flyttede til København, så kørte jeg også fire små ture i taxa. Og det der med, at så kommer vokset mennesker, der bor i langt op i Nordsjælland, og så siger, kan du ikke lige ringe efter en vogn? Ja. Og så kører jeg altså 50 kilometer op i en taxa. Det var første gang, man oplever det, så tænker man, det er jo vand det der. Ja, ja. Ja. Det er jo det der med, man sådan, men det er nogle nye ting, og man oplever også nogle nye. Ja. Så det er ikke så sidste omgang, og hvad gør man? Ringer man på klokken, eller siger man det, eller ved folk, at nu er det ved at være... Vi siger det også typisk til folk, ikke? Altså rundt og siger sådan, så siger vi... Og det er også, det kommer også an på, hvordan stemningen er, ikke? Fordi at det er jo også, det er jo meget forskelligt, det der med, når man har et sted med livemusik op, at man er jo... Det er jo, der er jo stor varians på, hvordan en anden aften er. Nogle aften, så er der meget stille. Og det kan da også være, der kommer live musik. Der står der fem mænd og spiller på tre gæster, ikke? Altså, ja. Så går man rundt stille og roligt og siger, nu er vi nu, ikke? Altså, hvis der er rigtig fuld, og der er rigtig smæk på, og altså, der er 100 mennesker, der ryger 3.000 smøger på en aften, ikke? Så er det jo noget med at stille sig og råbe enormt højt, og altså, at sige, nu er det nu, ikke? Altså, skal man lukke? Det skal du selvfølgelig sige, men altså, hvad sker der, hvis I ikke lukker sig lige på... Ja, så er der egentlig så, jamen, altså, man kan sige, at i praksis... Jeg var aldrig meget kaldet, jeg blev aldrig rigtig eksperimenteret med det, der er. Men i praksis, så er der nogle bøder, hvis man bare kører på, ikke? Altså, men det er jo sjovt, det der med, når det er en... Det der med, at Bjergen var rigtig forretningsmand, som har den her bar, ikke? Så der er også nogle ting, der er specielt med den her bar, det her væk, men der er jo feriepenge, og der er jo lønsedler og smøl, ikke? Og det gør jo også det her med, at det er selvfølgelig også ikke men det er især en dansk særlig grad her, at der er jo feriepenge og lønsedler og smøl, ikke? Og det gør jo også det her med, at når der er nogle regler omkring et eller andet, så overholder han det, og ja, Så siger du sige, decideret uøfligt, ikke? Ja, altså... Så det kan man selvfølgelig. Og hvis du skulle tænke tilbage på, at det var nogen, hvor du blev, hvad kan man sige, på en bedre måde overrasket over noget af det, som folk gerne vil have med, når de går. Hvad kommer så ind i virket? Det er en ordentlig. Den klassiske, det er jo, at der kommer ældre og fine gæster, der gerne vil bare sætte andet. Ja, så. Ja. Og det er jo klassiker, ikke? Altså, og man kan sige, det er jo, du får en invitation, eller... Ja, præcis, der er ikke, ja, og det er jo, det sker jo. Altså, og der må man jo så tit desværre, enten skal man så have en marker til at lukke alene, hvilket er rigtig trist, ikke? Eller også må man jo betakke sig og sige, at man bliver nødt til at lukke bare ned, ja. Man kan bare gå fra den slags, ikke? Ja, men ja, det sker jo. Så det er en forskørsel, der har været, kan man sige. Ja, det er jo ikke en. Ja, og er der noget andet, man tænker på, det kan være inventar, eller folk har forelsket sig i en særlig en flaske, er der noget særligt, hvor man tænker, vi skal vise den her aften, ja. Og så er særligt. Jamen, jeg tror mere det, jeg tror, at blinderne husker måske mere ting fra en efterløder. Nå, men det der med det, ja, det er jo fordi, at vi ved, at man kommer ind, og skiver man op i ordning, man kommer ind, og man kan få en fad, to fad, tre fad, og snart sharp, og så er snapsekort, og der går det, er der jo ikke, og man jo gerne, man skal jo smage lidt forskelligt, eller ikke? Altså, så er det, folk glemmer jo briller og stokke og blændestok, og jeg gør jo op, der glemmer ikke det der med, ikke? Ja, men du bliver jo pludselig taxaen venter, ikke? Og der er jo en masse ud i taxaen, ikke? Og så står man, og det er jo, så står man jo lidt to unge mennesker, ja. Ikke? Og lukket bare et andet blændestok, ikke? Ja. Så er den blændestok, det er jo ikke, ikke? Så er det aften, jeg ved sig selv, ikke? Altså, så er der jo nogen mand, der skal ud og være den ikke, fordi han ikke kan klare det. Ja. Så det er mere ting, jeg tænker, folk glemmer, tror jeg, glemmer de tosseste ting. Ja, det er sjovt, jeg var sikker på, at det var den anden vej, at folk ville have husket et eller andet. Folk glemmer simpelthen ting, ja. Så hvad så for dig, når nu vil jeg sige, når dagen er slut, men når aftenen er slut? Ja. Hvad gør du så? Jamen, så er det jo, og det er jo det her med tilbage til det, det er jo det med vagterne her, ikke? Det der med tidspunktet, ja. Hvor at jeg er jo også meget glad for selv at komme ud og smage på livet, ikke? Og der er det jo så typisk, at vi så lukker man bare ned, ja. Så er typisk, det tager en times tid, ikke? Der skal
der stod kasse op, der skal afleveres nogle penge over i Nordea, på den anden side af gaden, der skal maske stået kul og sådan noget. Og så er det jo ellers ude, når man har lyst til, ikke? Altså, og vi tager faktisk ofte ned på La Fontaine. Mm. Og ikke fordi vi sådan er jazz fanatikere, men mere fordi der er sådan et eller andet omkring, der er sådan et eller andet omkring, sådan, jamen, vi kommer fra et jazzsted, vi skal til et jazzsted. Ja. Så det er jo, det har tit været, det er der, vi tager ned, ikke? Altså, faktisk var der jo gang, den er sådan lukket ind. Der lå jo nede i, Stubestræde. Der lå der også en bar, der hed Vampyr, som der var to sådan et ægte par fra Polen, som havde åbnet inde i en afgård. Altså det, ja, det var formentlig den gamle kureklasselokale, eller sådan noget andet, men eller kureklasselokale. Det er de så, det er de sådan, som overtaget på noget legemål, og så åbnede de sådan en bar med sådan en Vampyr-ting, mand. Okay. Egentlig, det var godt, og det var vanvittigt sted, ikke? Men så stod der bare to sådan en tikkenpors ægte par, på omkring 40 år og kørte bar dernede, Og der kom vi så altid ned, fordi at Josh var pinlig, og de spillede sådan noget, de spillede musik fra 90'erne, sådan noget Eurodance fra 90'erne, ja, det blev godt lignende, ikke? Ja. Så var vi dernede, og så sad vi der til den nyeste morgen, og drak et fisk til Gud, og det var en Eurodance, og noget lidt, det var mægtigt, også fordi det var sådan, det var ikke en smug, men det havde den der sådan meget nøjelig, som insider stemning, altså som om, at men så er det lidt en klasseplan. Så er det lidt en klasseplan. Men nogen havde bygget op til vampyrtæn, der fedt. Og så kørte man farvestrå af shots og blue dance. Ej, det er fantastisk. Hvad? But... Han er det bedste. Så vi har ved til lukket stedet her. Ja. Så de sidste gæster skal ud. Der er det skal også væk. Ja, det skal kunne, ja. Det skal væk. Og så skal kastet gøres op, gulvet skal vaskes, og så skal vi videre ud i natten. Ja, lige præcis. Jamen, skal vi sige skål? Jamen, jeg gør det. Tak for stængen. Ja, god lige arbejde. Tak for i aften. Det var i hvert fald sidste omgang for mig. Ja, det er ikke så godt, det var for mig. Tak, Peter. Vi ses. Jeg synes, det var dig.